Topologioptimering er en systematisk designmetode, man kan bruge til at finde ud af, hvordan man kan forbedre sit design, eller i det første omgang, hvordan det overhovedet skal se ud. Det kræver, at man ved noget om den belastningssituation, man vil kigge på, og så kræver det også, at man ved noget om, hvad rammebetingelserne er. Det er en metode, der baserer sig på matematisk modellering, så man skal altså bruge en computer til at beregne på, hvordan man kan gøre sit design bedre. Topologioptimering foregår ved, at man laver en gentagen række beregninger, hvor man i hver trin beregner, hvordan kan jeg gøre designet en lille smule bedre. Så laver man en justering af sin model, og så regner man igen. Så det er altså en række af simuleringer, der skal køres efter hinanden, og det er selvfølgelig omkostningsfyldt. Det kan enten afhjælpe selvfølgelig ved, at man kører sig en større computer, eller måske at man bruger en supercomputer til at beregne, så man kan gøre beregningerne i parallelt. Topologioptimering er en meget fri designmetode. I forhold til traditionel design, så kræves det ikke, at man giver topologioptimeringen et særligt startdesign. Man kan sådan set give den et område, hvor den skal designe, og så de betingelser, der gælder. Og så finder metoden ud af, hvor der skal være de forskellige elementer. Det vil altså sige, at der er ikke nødvendigvis nogen indre overflade, men gradvis vil strukturen opstå hen over de her design-iterationer. Det betyder også, at nogle af de designs, man kan opnå ved topologioptimering, kan være svære at realisere ved konventionelle fremstillingsmetoder, så det er oplagt, at man kan bruge additiv fremstilling, der ikke har de samme begrænsninger. Termisk topologioptimering er en smule anderledes end det, man kan forestille sig for det strukturelle. Det strukturelle handler meget om kræfter og understøtninger, hvor i det termiske omhandler noget med nogle termiske belastninger, altså noget varme, der kommer ind, og så kan der være et sted, hvor man skal af med sin varme igen. Det kan også være noget, hvor man skal have noget væske til at bære varmen, så der er både noget inflow og noget outflow, der skal tages hånd om. Så på den måde er det noget andet fysik, men det er det samme grundlæggende metode, der bliver brugt. Hvis man kigger på topologioptimering i forhold til varmeveksler for eksempel, så vil man typisk både kigge på, hvordan opfører væsken sig, og hvordan opfører det faste materiale sig. Og så skal man sørge for, at man får en god repræsentation af begge dele, sådan at der er en stor mobilitet, når man flytter rundt på sit design. Termisk topologioptimering kunne være oplagt i et vandkølingssystem til en computer for eksempel. Det er måske ikke oplagt i radiatordelen, hvor der er store styktal, og størrelsen ikke er så kritisk. Hvorimod i køleprofilen, der sidder oven på CPU'en, vil det være oplagt at bruge topologioptimering, fordi man har et meget lille areal til rådighed, og man har brug for en stor varmeflux ud gennem komponenten. Så her vil spørgsmålet lyde, hvordan skal køleprofilerne se ud, for at vi kan få den størst mulige afstrømning af varmen for den mindst mulige volumenstrøm. Kigger vi på termisk topologioptimering i dag, er det ikke noget, der er udbredt i industrien. Det er i øjeblikket primært noget, der foregår på akademisk niveau, men metoderne er sådan set klar til at blive anvendt i industrien. Det er egentlig det, ICI-projektet går ud på. At bringe softwaren fra et universitetsakademisk stadie, hvor vi har kigget på nogle meget regulære geometrier, og så ud til nogle virkelige problemstillinger, hvor geometrierne og de krav, der stilles til dem, er mere besværlige, kan man sige. Fremtidsudsigterne for termisk topologioptimering er lyse. På kort sigt vil vi kunne optimere de allermest kritiske komponenter og øge effektiviteten. På lang sigt vil vi kunne optimere alle termiske komponenter og dermed øge den samlede effektivitet af vores energioverførsel. Det leder til lavere emissioner og lavere klimaaftryk, og det leverer et rigtig stærkt bidrag til den grønne omstilling.